Velkommen. Det her det er vores SO-projekt omkring resistivitet. Jeg er Martin. Og jeg er Victor. Og jeg er Mads Bæk. Her ser vi vores forsøgsopstilling, et billede af den. Vi skulle finde resistiviteten for nikkel, og det gjorde vi for følgende forsøg. Vi har taget målinger af temperaturen for nikkel med varmet det op i vand, som vi kan se her. Så har vi målt hvor meget modstand der var i niklen, det har vi gjort her. Og vi har så en lille magnetdæmmer til at røre rundt, sådan at varmen bliver fordelt ud over det hele. Vi har så taget målinger hvert minut, og ikke hver 10. grad, da det er meget bedre at have flere punkter. I den her film vil jeg finde vores temperaturresistanskoefficient. Som I lige har set på videoen, har vi lavet et forsøg, hvor vi har fundet nogle værdier her, stigende, hvor vi har ohmer ved y-aksen og temperaturen hen ad x-aksen. Vi starter i 0, så bad vi Microsoft Excel om at lave en tendenslinje. For den har fundet ud af ligningen for linjen. Vores forsøg er y er lige med 0,0432. X siger Excel-top, men det er jo t, da det er vores temperatur, den er x-aksen. Og med en skæring på 7,835 på y-aksen. Det vil sige, da x-aksen og y-aksen skærer i 0, vil så sige, at vores resistans ved 0 grader altså må være linjens skæring med y-aksen. Det vil sige, at vores R0 bliver 7,835. Så mangler vi at finde vores temperaturresistanskoefficient. Og det gøres ved at tage vores R, eller vores R0, og dividere med vores koefficient på T. Vi får det her regnestykke, altså vores temperaturresistanskoefficient eller A0. Eller vores temperaturresistanskoefficient ved 0 grader, bliver altså 0,0432 over 7,835. Her får vi så vores A, vores A0 bliver 0,004084. 0,004 084 og så videre og så videre. C, altså, og enheden på den her er jo så, at vi ligesom dividerer ohm over, vores ohm over vores temperatur over ohm, og det er jo så værre givet ved, at det her bliver C minus første. At det er så meget resistans nikkel stiger per grad.